På min hjemmeside finder du en gratis opskrift på et islandsk babytæppe. Og i den her video og de 2 efterfølgende vil jeg vise trin for trin, hvordan du strikker tæppet. Og tæppet strikkes med 3 tråde pladegarn på pind 9. Og i den her video viser jeg opstarten med italiensk opslag. Og jeg starter lige med at slå 2 masker op på helt normal vis. Og de 2 masker, det er mine kantmasker. Og så slår jeg op med italiensk opslag. Og jeg starter med at slå en ret maske op. Og så en vrang maske. Og så en ret maske. Og det gør jeg indtil jeg har det antal masker, der står i opskriften. Det her er bare en lille strikkeprøve, så her slår jeg bare lige 14 op. Og til sidst så slår jeg 2 masker op på helt normal vis, og det er også mine 2 kantmasker. Så nu skal jeg strikke 2 pinde i dobbeltstrik. Og på hver pind tager jeg de første 2 masker vrangløst af med garnet foran arbejdet. Og så strikker jeg en maske ret, og så tager jeg min vrangmaske vrangløst af med garnet foran arbejdet. Sådan. Og strikker en ret og tager løst af. Og det fortsætter jeg med, til jeg har 2 masker tilbage på pinden. Sådan. Og de sidste 2 strikker jeg ret, og det er mine kantmasker. Så vender jeg arbejdet og strikker 1 pind mere i dobbeltstrik. Præcis på samme måde. Jeg tager lige de 2 første masker vrangløst af med garnet foran arbejdet. Det er mine kantmasker. Og så strikker jeg 1 maske ret og tager min vrangmaske vrangløst af med snoren foran arbejdet. Og det gør jeg på hele pinden, bortset fra lige de 2 sidste masker, som jeg skal strikke ret. Og de 2 sidste masker strikker jeg ret, som er mine kantmasker.